Hej, jeg vil lige vise, hvor det er, jeg er campet her i nat. Lige for at give et eksempel på, hvor det faktisk er godt at campe. Det jeg taget i betragtning, da jeg fandt campen her, det var, at hvis I ser her, at jeg skulle væk fra det lave terræn. Det lave terræn, det ligger derhen, det er cirka 2-3 meter under mig. Så at jeg skulle lidt op i terrænet, men ikke på det højeste sted. Og henne i skoven, der er der læ for hver vind. Sådan rimelig meget i hvert fald. Og at der på den nøgne plet der, det der jeg har lagt i sovn i nat. Og det er temperaturmæssigt, sådan, så har det været super, men der har været alt for mange myg. Det er slet ikke, jeg har fået 2 timer søvn i nat, og det stå op lidt over 4. Men sådan er det. Som I kan se herude i terrænet, så skruer det ned ad den der vej. Og at det vil sige, at al den kolde luft, den går væk fra mig af, synker ned i de lave dele af terrænet, som er derude og derude. Så at og det her, det er ikke det højeste sted i skoven her, og det er heller ikke det laveste sted. Så det er kanon sted, jeg har fundet mig, hvis der ingen myg var. Men det er jo lige det, jeg viser jer. Hej.